Så kommer der endelig en video, hvor vi skal have fundet ud af, hvad det her based af en 12-8'er, den kan levere. Det, jeg tror, hvis jeg skal være helt ærlig, så tror jeg, det er den video på kanalen, der kommer til at imponere alle folk allermest. Så jeg glæder mig til at se det. I dag der skal vi have den startet op, og vi skal lige prøve at lave lidt justering på den. Det er den der klassiske 16'er med kuglekarburator, 16'er boringsplade. Det er en membran, eller hold kæft, det er en drejventilsmotor med det store blad i, som der er mest åben. Det vil sige, der er mest åbningstid på 360 grader. Og så sætter der tænding på, der er helt standard platin. Vi kan prøve lige at køre lidt frem og tilbage, hvis den er helt i skoven. Jeg har fået det videre af ejeren, der har den, at sige, at jeg har aldrig været så skuffet det hele mit liv. Jeg synes simpelthen, den kører som pose lort. Han havde høje forventninger til det, da han så 12,8 på cylinderen. Alt respekt, det er en stor fed cylinder, den ser godt ud på en Yamaha. Jeg har bare dårlig erfaring med den også. Men anyway, vi skal have set, hvad den her den kan levere. Jeg har aldrig målt den 12,8, for jeg ved, at den kører som pose lort. Men vi skal se, hvad den kan levere. Og så har vi lidt udstyrning at lege med. Protunas, jeg tror ikke, det er en 12,8 udstyrning, men det er i hvert fald sådan en eller anden klam udstyrning dernede fra. Så har vi den klassiske, den eneste udstyrning, jeg synes, der skal sidde på en FZ'er, den skråtskåren. Den lyder pisse godt. Den leverer faktisk rigtig flotte tal. Jeg har sådan ungefær på et Athena-opsæt og en god karburator, sådan lidt af hvert har jeg lavet lige godt 6 heste på, og det kører pissehamrende godt. Men anyway, vi skal starte det lort herop, og så skal vi se, hvad den kan levere nu. Og så skal vi se, hvad vi ender på i dag. Og så må vi tage den derfra. Men smid din kommentar, inden vi kommer alt for meget i gang. Hvad tror du, den leverer, hvis ikke du har gjort det på Facebook og alle de andre opslag, der har været med den her fine hjemme her. Så vi skal i gang. Ja. Yes, så er vi klar. Nu skal den tage, at han er tjokket. Oh, hey, bræste hund. Ice cold. Næsten ikke samle mig. Første test kørt. Første de tre test kørt. Vi laver 3, hold kæft, det er latterligt det her. Det skal siges, effekten er på baghjulet. Den opgivende 12,8 effekt er nok på krumtappen fra fabrikkens side af, eller fra dem, der laver tunesættets side af. De havde været så flinke at skrive det på cylinderen, så man ikke er i tvivl. Vi laver 3,48 heste på baghjulet. Ved en omdrejningstal, der hedder lige godt og vel 7.000, og en pissegrim effektkurve. Bare lige for at gøre noget nu. Nu tror jeg, vi bare lige tager den her udstyrning af, og så sætter vi den klassiske skråtskåren på. Jeg har pissegod erfaring med den udstyrning, så det tror jeg lige, vi sætter vores kameramand til, mens jeg står og taler i telefon eller passer den, og så tror jeg lige, vi prøver igen. Og hvis ikke der er et eller andet, der flipper helt ud eller gør noget bagefter, så er vi nødt til at gøre et eller andet helt drastisk ved.
vi skal op på de 12,8 heste, så vi har så travlt i dag. Men lad os lige få en skrotskåren på, og så prøver vi. Yes, skrotskåren, skråstreg 5-3 udstødning, er monteret. Det skal siges, den der YB1, eller 8-5 udstødning, den lugter edderrømme af gammel knald, så chancen for, at den er stoppet, den er altså ret stor. Men lad os nu se. Nu prøver vi at sætte den her på, så prøver vi sgu at køre en test igen. Som sagt, der er fandme lang tid i 12-8. Godt op på motoren, mand. Ja. Lad os håbe. Kørt med 8-5 og 5-3 skråtstårn her til sidst. Mig bekendt, så tror jeg kraftigt ikke, det der er en rigtig YB1 udstødning. Så dog, fordi den har godt nok en rigtig flot effektkurve i forhold til den skråtstårn. Den har sådan en hul, og så, brop, så kommer den igen. Og den skråtstårn, den kører de der 8.000 omdrejninger, hvor den anden, den er helt nede og kører 6, 8, 7 stykker. Men der er stadig ingen effekt. Der er ikke en skid nød af den her. Nu tror jeg lige, vi er nødt til at tjekke, om alt er, som det skal være på det originale tændingsanlæg, og så hele al den der udstødning. Jeg har haft den testet på en anden hjemme her. Jeg giver ikke engang troen på. Jeg er simpelthen nødt til at skal have skilt det her pis ad, og så have kigget, hvad fanden der foregår. Fordi de der 12-8 heste, hvor de skulle være henne, det ved jeg ikke rigtig lige. Nu tjekker vi lige, om alt lasten skal være på tændingen med platinafstand, og står den rigtigt. Og så tror jeg, vi kører en test, og så må vi lige se, hvad der foregår. Lige pt. Så leverer den ikke en dag mere end sådan en Latina standard 43 alukit. Men nu tester jeg lige det der med tænding, og så prøver vi igen. Jeg har lige tjekket tændingen, og platinerne står, som de skal, og alt er, som det skal være. Og det, der er heller ikke noget, der tyder på, at hvorfor det her bare er så ringe. Jeg er nødt til at sige min erfaring. Det er alle, jeg har snakket med, der har forstand på knalder, og der ved noget om tingene, de siger. Den der 12-8-cylinder, den kører som pose lort. Og der er ikke en skid effekt i den, selvom alle folk, de tror, den har over 10 heste og alt det der. Vi kan se her, der sker ikke en skid, og jeg har fået den hop, fordi han sagde, jeg har aldrig været så skuffet i hele mit liv, da jeg betalte så mange penge. Jeg tror, han gennem 3.000 for det cylinderkit her. Det var næsten ligesom nyt. Det var fandme i orden. Den glider heldigvis til fra cylinderne. Og så siger han, gider du ikke at prøve at få det bedste ud af det? Så det vi gør nu, det er, der kommer en part 2. Nu rykker det her lort fra hinanden. Så måler jeg alt op, og så prøver jeg at få det her time på bedst måde. Hvad jeg har fået at vide af gamle tuner, så siger de tingene, det er bare kastet ind med en møggræv. Der er udstødningsåbningstider på 200 grader, der er alt for høje skyllekanaler, og det, glem det, altså den kører ikke en 13-14.000 omdrejninger sådan en her. Så lad os prøve at se, om vi ikke kan få det her til at køre rigtig godt. Jeg tror, hvis jeg skal give et bud, så jeg satte på at kan ramme de der 6, måske 6,5 på en skråtskårende udstødning, og det synes jeg er den udstødning, der passer allerbedst til sådan en her. Den lyder godt, den ser pis godt ud, den passer godt til hele stilen. Og den har et rigtig fedt trækområde. Det er ikke sådan, at den bare er helt flad over det hele, men den får lige lidt ryg, og så kan man mærke, at den trækker, og så blæser den af igen. Og det er de der typisk 8.000 omdrejninger, vi snakker, at den der skråtskåren, den arbejder ved. Så vi skal helt sikkert have cylinderen ned på plads, så den har noget ordentlige åbningstider og noget. Men igen, jeg ved det ikke. Det får jeg at vide med næste video med den her. Lige nu er jeg simpelthen bare ved at dø af grin indeni. Der sker jo absolut ikke en skid. Og inden vi runder videoen af, nu er det fandme vigtigt, at høre rigtig, rigtig godt efter. Jeg har mange, der har skrevet på Facebook, på YouTube, hvad de mener, sådan en her har effekt. Og min tommelfingerregel, på en god Yamaha heroppe, så kan vi huske på, da vi kørte på dem i gamle dage,
hvor gode de så måske har været. Der var jo ikke så mange rullefælder, vi vidste ikke rigtigt. Når den går rigtig godt, og det er måske med en 43 og en skråtskåren og en 16'er og alt det der, og det er trimmet og det er sat ind, så laver den 5 heste. Når den lige går rigtig godt, så begynder den at glide koblingen på de 2 standarde plader. Så kan man underlægge fjederne lidt, så kan den lige holde fast. Så kan vi lige sige til os selv, hvor mange af de der knaller, der kørte rundt dengang, kørte rundt med anden end standard kobling. Det var der sgu ikke ret mange, der gjorde. Okay, så den ikke haft en dag over 5 heste. Hvis den har lavet over 5 heste, så skal der en træplade til, eller så kan den simpelthen ikke holde fast. Det er min erfaring, og det er det, jeg har målt op. Alle sammen, der laver over 5 heste, de begynder at stikke af i koblingen. Med mindre, at det er så høj effekt op ved så høje omdrejninger, at der selvfølgelig er så lidt lav moment på dem, hvilket gør, at koblingen måske lige kan holde fast. Men over de der 5 heste på vejhjul, så stikker den af i koblingen med 2 plader og en lille smule strammere fjeder. Så have det tal i hovedet næste gang, I tænker, at min gamle jamen, han gik 130, og den havde 10 heste. Prøv lige at tænke over det, altså lige husk på, kørte du rundt med 3 plader, kørte du rundt med 3 plader og strammere fjeder. Det tror jeg faktisk ikke, du gjorde. Men vi ses du i næste video. Det her, det er en af de aller sjoveste videoer, jeg kommer til at lave. Og der er rigtig mange, der får en lang næste ud. Vi ses.